Clara og Rasmus, nu er det jo sjovt, at vi lige møder jer i det aften, hvor vi skal snakke fremtid for Præstø. Men de her mennesker, der sidder herinde, som jo ikke er så unge som jer, de har masser af gode idéer med, og nævner tit, det er vigtigt, at de unge også er en del af det her. Og nu er I her, så hvad er det, Præstø skal byde på, for at det er attraktivt for jer? Altså, det kunne fx være et diskotek eller et sted, hvor man kunne mødes om aftenen for de unge, måske over 16. Hvor man bare kunne sidde og hygge sig for, at man kan lave noget i weekenderne, i stedet for at tage langt væk og hygge sig der. Det er lidt besværligt i hvert fald. Ja, der er meget, man skal tænke på. Transport og sove, hvor man skal sove henne. Mm. Så det er meget fedt, fordi der er jo rigtig mange, der også vil komme til byen, hvis der var et diskotek eller en pub eller et eller andet med noget øl eller sodavand, et eller andet, for man kunne mødes i stedet for klubben, hvor vi slet ikke må ned. Man må kun købe hernede, ikke? Her må man ikke noget af det, som I gerne vil. Man må da heller ikke være sidste skoledag til at drikke, jo. Så, så det ville være fedt at have et sted, hvor vi kunne være udenfor, for eksempel. Sidde med et bord og indenfor om aftenen måske have et slags diskotek, ikke? Man kunne mødes. Så det, som ungdomsklubben her den byder på, det er ikke det, I er interesseret i? For der er jo også musikmuligheder og sådan noget. Måske i hverdagene. Der synes jeg, det er meget hyggeligt at komme i gang imellem, men det er også fordi, at der er nogen, der er meget yngre end os. Okay. Så vi holder os tit for os selv, fordi at vi er de der 16 år. Så måske 13, ikke? Så der er stor aldersforskel i hvert fald. Det kunne være vores lillebror og lillesøster. Så det er altså for den aldersgruppe, I repræsenterer, altså de 16 år og sådan op efter. I vil gerne være fri for de små. En gang imellem i hvert fald. Ikke altid. Det er jo også fint nok, at det kan også være hyggeligt jo, men en gang imellem kunne det også være meget rart at kunne være lidt for sig selv og så videre. Men er der andre ting, som I tænker, at Præstø godt kunne blive bedre til at tilbyde jeres aldersgruppe? Nogle arrangementer for eksempel. Noget med unge. De kunne byde ind med noget arrangement. For eksempel at de unge kunne noget løb, noget stafet, et eller andet. Man kunne vinde et eller andet. Der vil møde rigtig mange unge op, jo. Okay. Men i vores aldersgruppe, det er jo sådan meget sådan, det lyder som om vi drikker rigtig meget, men det er jo meget druk og fest og i weekenderne, ikke? Ja. Så det er jo sådan lidt det med, at vi vil have fest og sådan noget, ikke? Og det skal man er nødt til at tage til et andet sted end Præstø for at få fest. Ja, Næstved eller Vordingborg. Eller Haslev. Eller Haslev, ja. Ja. Haslev? Ja, der er... Hvad kan Haslev, som Præstø ikke kan? De har nogle forskellige pubs. Ja, de har pubs og diskoteker og... Der er lidt mere natteliv og byliv, altså i Præstø i Dam. Der er jo ikke så mange mennesker, og hvis det endelig er, så er der måske nogen, i hvert fald ikke på vores alder. Er Præstø kedeligt? En lille smule. I vores aldersgruppe er det. Jeg vil sige ja. Faktisk. Altså, det er også meget dejligt, at vi har en strand jo. Men altså, så har vi sådan en volleyball-sted, men der er ikke noget net. Så det kan vi heller ikke rigtig bruge til noget, men altså, der er nogle gode faciliteter, men vi får ikke brugt dem ordentligt, synes jeg. Okay. Hvem er det, der passer på de ting? Altså, hvem er det, der sørger for, at volleyballnettet er der? Det ved vi ikke. Vi kan jo ikke... Kommunen? Ja, måske. Det ved jeg måske ikke. Kommunen? Måske. Vi har ikke nogen... Det ved jeg faktisk ikke. Nogle gange er den oppe, og nogle gange er den nede. Altså, de er ikke virkelig rigtig styr på den. Så I har altså også brug for at få noget mere viden om, hvem er det, man skal tale med, hvis man gerne vil noget? Ja, det kunne faktisk godt være, at man... Der er informationer om sådan nogle ting. Ja, så man kunne gå op og spørge, om de gider at sætte det ned næste uge, for nu bliver det godt vejr, ikke? Og vi er dernede tit jo, altså når det er godt vejr, vi er jo dernede faktisk næsten hver gang det er godt vejr. Hvad er det fede ved Præstø? Strand. Stranden? Stranden. Og den her klub her. Den her klub, ja. Hvor vi kan være i hverdagene og mødes om aftenen, ikke? Og så er der at vi har en havn og også restauranterne, vi har nogle gode restauranter, caféer og sådan noget. Det kan jo også være hyggeligt en gang imellem. Ja, men det er jo også vores... gågade eller vores, hvad hedder så, torv. Ja. Ja, der er jo heller ikke, altså, jeg vil også gerne gå dernede, hvis det var en butik, som man ville kigge tøj i. Okay. Men vi har 4-5 genbrugsforretninger, for eksempel. Så der er ikke nogen, der sælger sådan nogle jeans, som du skal have på, Rasmus, hvor der er lidt street. Det bliver ikke solgt. Nej, det er ikke, der er kun noget enkeltbræt, men det er ikke min aldersgruppe, synes jeg. Så jeres aldersgruppe bliver simpelthen ikke tilgodeset i Præstø, som I synes? 16-18 år, synes jeg ikke. Der er så meget, der vi bliver sådan lidt overset, ikke? Det er sådan mere til de små børn. Der er jo, de har jo stadion, de er jo glade for at spille bold og sådan noget. Og vi har legepladser og sådan noget. Altså, men de har jo heller ikke så meget behov, som vi har for sådan nogle ting. Der har vi jo lidt mere lyst til sådan noget.
at komme ud. Det får vi også lov til, ikke? I forhold til de andre yngre. Men vi er jo kreative. Vi bliver nødt til at finde på noget. Det er derfor, vi sætter os herned og laver bål. Ikke? Det er også rigtig hyggeligt. Ja. Men for fanden, hvor det ryger. Ja. Tak, fordi I gad lige at bruge...